Rigtig hjertelig goddag. Mit navn er Jerry Jensen, og for jer som ikke rigtig ved, hvem jeg er, og ikke har set mine videoblogge før, vil jeg lige præsentere mig lidt. Mit navn er som sagt Jerry Jensen, og jeg er videoblogger, fordi jeg har brug for at blogge og få mine tanker og meninger og mine betragtninger ud, og det er den måde, jeg fungerer som menneske. Desværre så er jeg ordblind, og det gør så, at når jeg så skal skrive, så bruger jeg sindssygt meget tid på at skulle kontrollere, om jeg har stadig korrekt, og om jeg har lavet de rette ord, og så videre, alle mulige ting i det, så derfor så har jeg valgt at lægge det på video. Fordi det er jo et skide godt redskab for mig. Alt konstruktiv kritik i min videoblog er meget velkommen. Alle hadske kommentarer og så videre vil blive stillet. Fordi det gider jeg jo ikke rykke til. Og det kan man vel godt forstå. Og det er jo et stykke tid siden jeg har lavet en videoblog. Det er faktisk rigtig længe siden. Jeg tror det er 3-4 måneder siden. Eller sådan noget, fordi der er sket en masse ting i mit liv, og sådan en masse dejlige, skønne ting, så det har ikke lige været på programmet med videoblogge, men her er jeg igen i hvert fald. I dag skal min videoblog, den skal handle om næstekærlighed, som jeg har mærket i funktionen i dag, synes jeg. Det er sådan, at udover at jeg er ordblind, og jeg er dansker, og jeg er en flink og rar fyr, så er jeg også, så har jeg også et fysisk handicap. Og det fylder lidt mere, end jeg godt kunne tænke mig, at det gør. Men sådan er det. Og det er en del af det lod, som jeg har i livet. Så jeg må få det til at prøve at fungere på bedste vis. Jeg har en elscooter, som jeg kørte galt med her forleden dag. Og jeg kørte frontalt ind i en bygdepæl, og den blev totalt skadet og smadret. Og det gjorde, at jeg så også til og med fik slået min ribben. Og det er næsten det værste, fordi så kan jeg ikke, for eksempel lige øjeblikket, der kan jeg ikke tage strømpe og sko på selv. Men det er jo helt voront at opleve det, og så de er endnu mere handicappede. Men anyway, i dag så vil jeg gerne ud og gå en tur, fordi jeg har også en rollator, og selvom det er hårdt for mig, så kan jeg jo godt gå en tur, og jeg har en favoritcafé, der ikke ligger så langt fra, hvor jeg bor. Og så besluttede jeg mig for, at jeg ville ud og gå, og så tænkte jeg på de der sko og strømper, hvordan i alverden gør jeg det? Og så har jeg nogle rigtig skønne, søde, rare naboer. I hvert fald nogle af dem. Jeg har nogle søde naboer på en 20-25 år. To fyre, som er rigtig flinke og søde. Og så gjorde jeg det, at jeg simpelthen tog mine sko og mine strømper med hen til dem, og så ringede jeg på og sagde, goddag, jeg har slået min ribben. Kunne I ikke tænke jer at hjælpe mig med at få sko og strømper på? Og ved du hvad? Det kunne de. Det var fantastisk. Tænk at møde den kærlighed eller hjælpsomhed fra sådan nogle mennesker, ikke? Som jeg har til nabo. Altså jeg mener, det varmer mit hjerte så utroligt, at de virkelig vil hjælpe mig, og de kan også udtrykke for, at jeg skulle bare sige til, hvis der var det mindste, så ville de
hjælpe mig. Og man bliver bare så taknemmelig over at mærke sådan en hjælpsomhed. Næsten så, jeg undskyld mig, men jeg bliver helt røvstrømsk. Næsten så jeg kunne næsten blive taknemmelig for det handicap, jeg har, fordi det gav mig så mange gode oplevelser. Eller det giver mig i hvert fald den her gode oplevelse. Og det jeg nok mest alt ville sige, det var, at jeg er taknemmelig for den måde, som livet igen og igen griber mig på. Jeg synes, jeg bliver grebet, og jeg bliver støttet hver eneste gang, at jeg har brug for det. Det er helt fantastisk, og det gælder både mit liv, fysisk og psykisk. Det er helt fantastisk, som livet griber mig igen og igen. Og det håber jeg selvfølgelig også, at du vil opleve. Så det var mine tanker for i dag. Som en videoblog for i dag. Jeg håber, du får en rigtig dejlig aften, og at livet vil gribe dig, og at livet vil gribe dig, og at det må gå dig godt på alle måder. Det er mit ønske til dig. Ha' en god aften. Hej.